Hvad gør du, når der sker noget utrygt, du ikke lige havde regnet med? Måske har du prøvet, at strømmen gik, og I skulle finde stearinlys og lommelygter frem. Måske kender du nogen, der har haft vand i kælderen, som skulle have hjælp til at få det væk igen. Og måske kan du huske coronatiden, hvor fællessang og gåture i grupper skabte tryghed for dem, der følte sig alene og var nervøse ved situationen. Det kan også være, at du har hørt om prepping og voksne, der forbereder sig på forskellige kriser. Nogle bliver bekymrede, når de hører om kriser, der kan ramme i verden og i Danmark. Andre tænker ikke ret meget på det. Vi reagerer alle sammen forskelligt, når der sker noget uventet eller skræmmende. Nogle kan blive bange, have svært ved at sove, eller blive mere stille, end de plejer. Andre kan nemt tænke på noget andet og bevare roen. Der er ikke noget, der er mest rigtigt, og der er slet ikke nogen reaktioner, der er forkerte. Når en krise rammer, kan det være godt at være forberedt på, hvordan man kan hjælpe sig selv og andre. Ligesom en lommelygte kan hjælpe dig, hvis strømmen går, så er det også godt at tænke over, hvad du gør for at give dig selv og andre ro og tryghed i en situation, der kommer uventet, eller som kan føles skræmmende. Hvis du er blandt dem, der bliver bekymret og bange, kan det hjælpe at tale med en voksen eller nogle af dine venner om det. Nogle gange kan det hjælpe bare at sige højt, at man synes, det er lidt svært. At støtte andre kan ofte få en selv til at få det bedre. Og det bedste er, at du kan gøre en forskel for mange andre. Ikke kun din bedste ven, men også dem, du ikke plejer at tale så meget med. Når der er krise, rykker vi alle sammen. Store og små. Også dem, der ellers ikke har så meget andet til fælles. Når det hele føles lidt usikkert, så kan det være en stor hjælp bare at være sammen med andre. Det kan også være rart at slappe af og fokusere på noget, man godt kan lide. Som for eksempel at tegne, spille fodbold eller spille et spil. Når en krise rammer, har vi et beredskab. Altså nogle voksne, der sørger for at hjælpe dem, der har brug for det. Men trygheden handler ikke kun om beredskab. Den findes også i fællesskabet. Når vi rykker sammen. Sammen kan vi nemlig klare det meste. Også på din skole og i din klasse. De store kan hjælpe de mindre. Og det kræver faktisk ikke ret meget at gøre en forskel for hinanden. Næste gang du oplever noget uventet eller utrygt, så husk, at du kan gøre en stor forskel med meget små handlinger. Skab tryghed ved at tale med dine kammerater og de voksne. Få og giv andre ro ved at tale åbent og lytte til det, der fylder. Husk, at alle reagerer forskelligt, og det er helt okay. Samle jer i fællesskaber, og husk at få alle med. Også dem, der ikke er dine bedste venner. Tænk over, at det du gør betyder noget. For dig selv, for dine kammerater og for fællesskabet. Find de 3 gratis forløb på forstå.dk/helt-sikkert.